Vi var på bakken. Der kommer 10. Der kommer 10. Close, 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 close! Nej! Endnu. Vi er nede. Jeg blev silent shot 3 gange i den fight, Gudus. 3 gange. Hvad så, Jøgler? Prøv at se, hvad min ven han gør. Han kommer til at bolde ham, mand. Kan du fatte det, eller hvad? Fuck, jeg kommer til at bolde dig, Jøgler, mand. Det er helt vildt. Bare vent og se, mand. Prøv at se, han kommer til at bolde mig. Hele byen til at knæppe fucking rockerbøsser, mand. Altså, helt ærligt, man. I betaler bare fucking 20 millioner, som der skal til at over. Ja, jeg står lige ved siden af ham, men han er i gang med at tage noget andet tøj på. Rockerbøsser, mand. Ja,